så er det nye Herokine merch ude, dudes. Find det på Comgene.shop. Hej dudes, det er Comgene her, og velkommen tilbage til House Flipper, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er. For min, den er rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle det ikke være det? I var glade for den seneste episode, jeg lavede. Det er jo lang tid siden, vi har spillet House Flipper. Så det er jeg selvfølgelig glad for, jeg vil rigtig gerne tjekke det mere ud. Og nu har vi også 162.000 kroner, jeg mener dollars, på kontoen. Og dem kan vi komme ret langt fra, tror jeg. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, sådan at det næste hus, vi købte, havde noget andet end bare et hus. Og der skal vi over i de her, dem her for eksempel. Den har en bunker. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det var det her house, garden DLC. Men det næste hus koster 192.000. Det har vi så ikke endnu. Så der må vi lige vente en lille smule, til vi kan købe det. Så vi kunne godt gå hen og købe det her. Garage with a bunker. Det er en garage med en bunker. Det lyder mega nederen. Vi kan også købe det her. Et gammelt hus med en bunker. Men jeg tænker, skal vi ikke lige starte med at prøve at se, om vi kan tjene en lille smule penge på nogle af de opgaver. Fordi der er alle de opgaver. Der er nogen, der gerne vil have en pool her. Vi har ikke prøvet at lave en pool endnu. Der er ingen, der gerne vil have fjernet sin... Det skal vi. Vi har ikke lavet noget med en pool endnu. Nej, så vidt jeg husker. Så det kunne godt være interessant at prøve at finde ud af, hvordan det fungerer, og så laver vi også nogle penge, ikke også? Krallo, I haven't been home. Jeg har ikke været hjemme i så tid, og haven er groet helt til. Nå, bla bla bla. Okay. Jeg vil gerne have en pool nær terrassen. Det er fint. Det er en nice hus. Jeg elsker gule hus. Min kæreste hader gule hus. Jeg elsker gule hus, ikke også? Så er det sagt. Jesus Christ, den bliver solgt, den der. Kan jeg sælge den? Kan jeg sælge deres bil? We're not playing Thief Simulator. Det kunne være så fedt, hvis jeg kunne sælge hans bil. Press A to use the petrol lawnmower. What? Jeg har da min egen med. Hej. Jo, jeg har. Jeg har da min egen lige her. Hvad snakker han om? Okay. Vi skal bruge den der åndssvage. What? Jeg har da min egen. Okay, lad os prøve at få os et overblik over, hvad der skal ske. Kan vi gå ind i huset? Hallo? Det kan vi i hvert fald ikke. Okay, så vi kan kun være i haven, og vi kan ikke sælge hans bil. Det er da mega nederen. Vi kan hverken gå ind og stjæle ting, og vi kan ikke sælge. Jesus Christ, det er jo en helt jungle, det her. Okay, så det her, det er terrassen. Det er meget hyggeligt. Kom ind her. Lov dig for, at vi kommer ind her. Jeg har en hammer. Det har jeg ikke. Vi kan ikke komme ind. Hvorfor kan vi åbne de her ting udefra? Det giver ikke nogen mening. Okay, vi kan ikke komme ind, og vi skal bruge hans åndssvage pet. Okay, det er fint. Det er lidt mærkeligt ved at sige, at det er gult nogle steder, og ikke gult over det hele. Og der vil jeg sige, kan vi gøre noget ved det? Jeg kan ikke sælge noget som helst. Jeg kan ikke komme ind overhovedet, mand. Kan jeg sælge den her? We're not playing this. Det skal jeg nok selv bestemme, ikke? Okay, lad os tjekke den her ud. Og se, hvad den kan. Fordi det første, vi skal gøre, er mow the lawn. From now on, you can use the lawnmower. Current speed. Okay, er det ikke godt eller skidt, eller hvad? Er den god, den her? Okay, jeg kan se det. Hvad så? Hvordan drejer den? Så drejer den sådan den. Okay. Så jeg kan gøre sådan den der. Hvordan? Hvad nu, hvis jeg vil hen og have det her hjørne her? Okay. Okay, jeg tror ærligt talt, at det her, det vil gøre det så meget hurtigere. Hvis jeg lige kan finde ud af at bruge den. Jeg er ikke sikker på, at det vil gøre det hurtigt overhovedet, det her. Jeg kan ikke styre den med musen, kan jeg? Nu er jeg væk. Den er mærkelig, den her. This is weird. Altså, jeg kan godt se, at hvis vi bare kører... Det kan være, at jeg bare skal tage de sådan store med den her. Så jeg kunne tage... herfra. Nej. Jeg var ikke... færdig med... Sådan. Okay. Sådan den der. Så... kør. Hvordan kører vi? Hvorfor kan jeg ikke køre? Jeg kan ikke køre, du. Jeg er broken. Fordi den er lidt mærkelig, den her. Okay, lad os lige prøve... Rolig nu. Vi prøver lige hernedefra. Vi lærer, ikke også? Det er min første dag med det her store base af en græslåmaskine. Prøv lige at sætte den her. D'er. Space. Jeg kan også holde den her ned. Ja, det er måske nemmere. Jeg ved det ikke helt. Så er der også... Jeg kan godt lide at bruge den her. Det kan godt være det her. Det kan godt være, at den teknisk set er hurtigere. Men jeg synes, den er dum. Jeg synes, det her er bedre. Det her er nemmere. Det er det måske ikke. Den er sikkert hurtigere, når først man lige lærer at bruge den. Men jeg har brugt den her. Hold nu. Chill, mand. Okay, jeg begynder at bruge den nu. Den er faktisk ret effektiv, når man lige får sat sig ind i, hvordan man bruger den effektivt. Jeg er stadig sur over, at spillet ikke har givet mig en, jeg kan køre på. Fordi jeg synes, med alt det arbejde, jeg har lagt i det, så havde jeg fortjent
en græsslåmaskine, jeg kunne sidde på med en kold øl og holde, og så bare nyde livet, mens jeg kørte rundt og slog græs. Eller en robot-glindklipper. Det er mega smart. Jeg skulle slet ikke gøre noget. Men det, nej, det har vi ikke fået. Vi har fået den her. Gå ud fra, det er et step up. Det er vel fint nok. Ja, og det er selvfølgelig altid fint. Men Jesus Christ, man, giv mig noget bedre. Det er som om, den ikke hvad er her for eksempel? Har du ikke slået det her, eller? Kan I se det? Der er sådan en eller anden. Det er nok fint. Det er nok fint, ikke? Så vi har lige nu slået. Lad os lige prøve at se, hvor meget vi har slået her. Øjeblik. Det er 80%. Vi har slået 80% af græsplænen. Okay, det er lidt forskelligt. Det er lidt forskelligt, hvor meget vi har slået, fordi der er forskellige områder. Det er fint nok, men vi nærmer os. Ikke også? Vi nærmer os og har slået helt græsplænen. Det er. Så er der alle de der træer der. Skal jeg fælde dem? Han har ikke bedt mig om det, men er der sådan en wink-wink? Selvfølgelig skal de fældes. Det tror jeg nok ikke. Det er nok ikke. Det er nok. Vi lader træerne være. Vi prøver at se, om vi kan. Vi vil gerne have glade kunder, og du får ikke glade kunder ved at fælde deres træer, medmindre de utryggeligt har bedt dig om det. Okay, så vi har faktisk slået alt det her. Så skal vi bare have det her. Getting there now, mates. Og vi er tilbage. Og græsset er slået. Ish. Græsset er slået. Vi har slået 100% af græsset. Det er lige før, vi kan aflevere opgaven nu, og så tjener vi 5.000 af de lange. Vi har slået græsset, ikke også? Men det er ikke det, vi skal. Vi skal alt muligt her. Slå græsset var bare først, ikke også? Vi skal place object, wooden, sun lounger, place plants, swimming pool. Place plants. Hvordan kan en plante være en swimming pool? Okay, fedt. Lad os lige hoppe ind og se. Sun lounger. Wooden sun lounger. Dem skal være to af. Bare men af. Burde vi ikke placere poolen først? Det burde vi nok, ikke også? Det burde vi nok. Lad os prøve at se her. Swimming pool. Okay. Hed den Molin? What the crap? Hvad for en af dem her er det? Er det den der? Swimming pool Molin with paving stone her. Lad os lige se, hvad der står. Der står bare swimming pool Molin. Det, nu er der ikke noget, der er alt muligt forskellige. Okay, vi kan vælge. Vi skal den der? Lad os prøve at se. Vi kan skrive Molin her, og så trykke der, så har vi dem alle sammen. Okay, så vi kan vælge. De koster det samme. Vi skal bare vælge den, vi synes er pænest. Der kunne godt være, at man lige skulle spørge manden først. Hvad for en kunne du tænke dig? Men det er ikke det. Den er huge. Den er jo huge, den her. Nej, nu er den ikke lige mere. nej, skulle den have været lige. Okay, jeg går ud fra det her, han vil have den. Det antager jeg bare, jeg ved det selvfølgelig ikke. Væk fra træerne, så der ikke kommer blade og sådan noget. Hvis der er noget, vi hader, så er det blade. Okay, place pool. Nej, skal jeg grave lige her? Der kunne man nok godt have brugt en gravemaskine. Okay, det går ret stærkt. Det er ret vildt til faktisk, der. Hole to dig. Ja, tak, mand. The hole is now dug. Det er da mega lille hul, det der. Now you can put the pool in hole. Sådan, mand. Cover with soil. Ja, det er helt klart det, vi skal have med en pool her. Boop. The pool's plant, now you have to fill it with water. Det kan love dig for, jeg har. Vi fylder det med havevand. Værsgo. Fill it with water. I'm doing it, game. Oh my god, der sker noget nu. Vi har gjort det. Vi har lavet et stykke pool. Han er så glad nu. Med meget blåt vand i. Sådan, mand. Wow. Okay, så vi kan faktisk gøre ordren færdig nu. Vi skal, men det, vi er ikke færdige med ordren nu. For der skal også være to sun loungers, ikke også? Sun lounger. Den her skal være to af. Og hvor skal de være, tænker I? Ja, det er lige præcis det, ikke også? Det er lige præcis det. Jeg tænker, de skal være. Kan vi ikke? Sådan her. Sådan der. Nej, den anden skal også på 7, søren. Det er. Okay, hvad sker der, hvis jeg sætter 3 for at tjene så flere penge? Vi er 8.414 endnu. Det gør vi i hvert fald ikke. Så skal jeg eddermame ikke have 3, det kan jeg godt love dig for. Nope. Så vi har gjort det, eller? Er noget, jeg kan sælge det? Jeg kan ikke sælge noget af det her. Det er mega grimt, det der. Kan jeg sælge det? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke sælge noget. Okay, det er også fint nok. Vi er færdige nu. You can complete the order for 8.414 bananer. Yes, sirs. Er det så, eller? Har vi gjort det? New negotiation skill available. Jeg skal have en ny negotiation skill, mand. Okay, price negotiation. Hvad kan vi mere få? Quick orders. Goddammit. Higher payment, den har vi fået i hvert fald. Quick order. Det betyder bare, at vi kan gøre ordrene færdige hurtigere. Increased chance to. Jeg tænker, vi gerne vil op og have den her. Men vi, det er jo ikke, fordi vi sælger vildt mange huse, vel? Okay, fedt. Fedt. Så vi har gjort det. Hvor mange penge har vi? Nu har vi 169 af de lange. Så vi tjente de der 8.000, ikke også? Så lad os kigge på at købe et hus. Lad os kigge på
at købe et ordentligt sygt hus. Fordi vi kan ikke helt købe den næste garden ting endnu. Det kan vi ikke, men vi kan købe denne her, tror jeg. Et stort hus med en bunker til salg. Koster 150.000, så har vi 10.000 at gøre godt for. Det er alligevel ikke meget, vel? Det er ikke meget. Hvordan er vi nødt til at lave en ordre mere? Vi er nødt til at lave en ordre mere. Vi skal bruge lidt flere penge. Vi skal fjerne haven. I need you. Problematic case. Min have. Okay, så vi skal fjerne haven. Okay. Fjerne ting. Rive ting ned. Det er vi gode til her på kanalen. Så den tager vi. Det bliver godt der. Clean dirt. Hvad snakker han om? Clean hvad for noget dirt? Scatter. Okay. Okay, så han skal bare have lagt grus ned, eller? Okay, er det her? Så vi gør det her. Se bare der, mander. Han har gjort det. Han har gjort noget. Clean dirt 12%. Boop, mander. Er det bare det, der skal gøres? Flowerbed. Scatter det. Okay, så der skal bare lægges grus og så nogle planter. Det kan vi godt. Det kan jeg videre med godt. Lad os se, hvad der er mere. Clean dirt. Hvor er der mere dirt, der skal cleanes ind? Hallo? Clean dirt, mand. Der er ikke noget dirt, der skal... Det er en meget pæn have, synes jeg. Den er da okay pæn. Hvad er det der? Ikke noget, jeg kan clean. Clean dirt. There we go. Det er sådan, man gør det. Har vi gjort det? Har vi cleanet dirt? Jeg føler ikke, vi gjorde det. Det der. Der gjorde vi det. Bum. 38% er vi på nu. Nej, nej. Men hvor er resten af dirt henne? 51%. Hvad snakker clean? Er det der også noget, skal... Skal jeg også gøre det der? Kan det der selv gøre, mand? Clean dirt? Hvad sker der for dit hus? Hvorfor ser det sådan ud? Der har der været en brand her, eller sådan noget. Okay, jeg går ud fra det her, vi skal. Det er ikke graffiti. Det er bare, han har bare et mega beskidt hus. Det her hus går aldrig i bad. Har vi gjort noget? Har vi cleanet dirt? Tror vi ikke gjort det. Okay, så den her del skal vi ikke gøre noget med. Vi får nok ikke ros, hvis vi fjerner alt det, gør vi? Det kan vi ikke. Det kan vi ikke engang, mander. Okay, men herude, der må vi skue alt muligt, hva'? Der scatter the gravel, two color gravel. Der skal bare grus ud over det hele her. Okay, lad os lige prøve at kigge på... Nej. Det var ikke den, jeg ville. Two color gravel. Okay, store gravel. Two color gravel. Så han vil gerne have den her. Vi skal have the biggest one. Og farve. Det er lige meget. By many. Er det bare det, han vil have? Lad os prøve at se. Hvad? Ja, yeah, scattered gravel, man. Vi gør det. Han har bare lagt grus i hele sin have. Det er fint nok. Jeg håber, han bor her. Og det er ikke bare noget, han siger. Og så kommer jeg hjem. Så kommer ejeren hjem. Og så har bare lagt grus i hele hans have. Fordi hvis det var mig, der boede her, og jeg ikke havde bedt om, at der skulle grus i hele min have, så var jeg blevet hissig. Så nu har vi gjort det her. Okay, så gør nogle planter. Men der skal bare grus i det hele her, ikke? Det håber vi. Det håber vi, for vi gør... Skal der grus i det her? Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke sikker på, at der skal grus over det hele her. Der skal single color gravel. Der skal noget andet grus. Hvem skal så betale for det her grus? The biggest one, please, man. Hvem skal så betale for det her grus? Hvad? Se, det virker nu. Goddammit. Okay, fint nok. Så får han bare det her grus. Jeg er ligeglad. Så han vil have grus, så får han grus, mand. Kom her. Mere grus. Det går lidt ind over det andet grus lige nu. Det ved jeg ikke helt om, hvad meningen. Det er nok ikke meningen. Jeg er da ligeglad. Ikke også? Så kan han bare bede om noget ordentligt. Okay, så virker stadig. Nu er det forkert grus herinde, jo. Øjeblik. Gravel, two color gravel thingy. Det er, var den bare med det? Den er firkantet nu. Var den også det før? Okay. Den er fin. Den er ikke helt fin mere. Single. Okay, det her er en fed opgave at få. Det her er en super fed opgave at få. Og var nogen sagde grus, så er der med kastet grus i maskineriet nu. Sådan, mander. Okay, så er der grus alle steder nu. Jeg har fandet noget ukrudt også. Så vi vil være good. Så her skal der plantes nogle planter. Og det bestemmer vi lidt selv, hvordan vi vil, tror jeg. Så coniferous shrub irregular thick. Okay. Rolig nok. Coniferous... Okay. Shrub, måske? Vi prøver at skrive shrub. Coniferous shrub. Hvad er shrub? Coniferous shrub. Goddamn, hvad er det for en af dem her, mand? Det er ikke nogen af dem her, er det? Den her? Nej, det er ikke den. Goddamn, jeg ved da ikke, hvad der er for en af dem her. Der stod irregular shape. Den der? Nej. Broad. What? Okay, rolig nu, ikke også? Coniferous shrub irregular shape. Hvad er det for en? Det er den der. Det skulle være, hvor mange var der? To?
Så var der stået to. Dem skal være to af. Prøv at se en stor potte det her, mand. Der. Og så en. Herover. Alle kommer til ældste. Alle kommer til ældste. Okay, lad os lave den her først. Lad os lave den her først. Jeg tror, vi kommer til at tjene sådan ret mange penge på den her opgave. Og så kan vi købe huset. Og så kan vi for alvor begynde at lave nogle penge. Fordi pengene, den laver man altså, når man sælger, når man flipper husene. I house flipper. Sjovt nok. Sådan den der. I put in the plant. I'm doing it. I'm doing it. I'm putting in the plant. Det er. Det er. Okay, okay. Så det er primært det her, vi skal i den her, tror jeg. Ornamental, ornamental grass. HT. Et eller andet. Okay, okay. Ornamental grass. Det er ikke nogen af dem her. Den er 0. Det er den her. Den her, ikke? By many. Og den her. Ja, det er den her. Dem skal der være, hvad? Træ. Kan der overhovedet vokse i grus, det her? Wow. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Wow. Okay, så den er fin nok. Så skal... Åh, goddammit. Han skal have alt muligt stof her. Okay, ornamental grass. Får han bare det. Kører igen. Grass. Han var så to af dem her. Han får to af dem her. Jeg er da ligeglad. Det er... Hvad er med at have? Ornamental grass. 1,5 meter. Har jeg den på... Nå, det har jeg ikke. Ornamental grass. 1,5 meter. Det er. Bum. By many. Many betyder to. Det er. Sådan den der. Vi er aften til. Teknisk set kan vi aflevere den nu. Men vi mangler lige det sidste. Og det er altid det sidste, der laver monetosnake også. Så vi mangler det her. Og så mangler vi den aller sidste ting, som er, han vil selvfølgelig også have en pool. Det er klart. Han vil have en pool, han har fået grus i hele sin have. Det er jo en meget, smart måde at slippe for at lave havearbejde på. Det er bare ved at lægge grus. Jeg skal også have en asfalteret have en eller anden dag. Det er da dejligt nemt. Det er da skønt, mand. Det er ikke så kønt. Det vil jeg gerne medgive. Ikke særlig kønt. Og så det sidste, han vil have. Det er en above ground pool large. Skal jeg ned med en få, mand. Above ground pool large. Jesus. Den er ikke særlig køn. Okay, okay. Så jeg tænker, indgangen skal være her over et eller andet sted. Giver det ikke mening? Der er det ikke lige præcis det her. Var det bare det? Skal jeg ikke gøre noget med den? Er den bare good nu? Hvor skønt. Hvor dejligt. Okay. Så jeg tror, der er mere, vi sådan kan lave. Tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Fordi den er ikke helt op på 100%. Men jeg ved ikke, hvad vi kan lave. Lad os lige prøve at se. Vi har kun lavet 80%. Vi må mangle et eller andet, hva'? Vi må mangle et eller andet. Er det det her? Vi mangler noget her, mand. Og her, vi mangler alt muligt. Okay, lad os starte med den. Ornamental grass, 1,5 meter. Sådan. Vi har gjort det nu. Den er stadig på 100%. Hvad mangler vi mere, mand? Hvad kan der være mere? Her. Der mangler... Broad... Der mangler også noget her. Goddammit. Okay, broad bush, 1,5 meter. Nej. Vi skal have det hele med. Det er nu, vi laver alle pengene jo. Broad bush... 1,5 meter. By many. Dem skal være to af. 1 2. Sådan den der. Okay, jeg er klar. Sådan. Prøv at se, vi kunne aflede den før ved 16.000. Nu er vi allerede oppe på 21.000. Hvor meget skal den der graves der? Dum hul, mand. Det er. You cannot cover. I'm doing it. I'm doing it. Den sidste dims er den her. Så har vi gjort det. 100% complete. Og vil lave 23.000. Det kan godt svare sig at gå efter 100%. Det kan jeg love dig for. I want to complete the order. Men hvordan er det? Kan vi ikke også negotiate på en eller anden måde? Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Okay, uanset hvad. Nu har vi 189 af de lange. Det er pænt mange penge, vi har nu. Der er også kommet nogle nye ordre. Se her. Der er en, der gerne vil have grøntsager i stedet for en busk eller et eller andet. Det er lige meget. Vi køber et hus nu. Vi kan nemlig købe... Vi kan næsten købe den der. Det er 2-etages hus. Det er første gang, vi kunne købe. Jeg kunne godt tænke mig noget med en bunker. Vi har ikke lavet noget med en bunker sådan for alvor. Så ikke et hus med et bunker i hvert fald. Så vi laver denne her til 150.000. Den er på 150 kvadratmeter. Det giver mening til 150.000. Okay, og der kommer til at være en bunker. Okay. Okay, den bliver fin den der. Vi har en del penge at gøre godt for. Du har lige købt et nyt hus. Vil du gerne derhen? Jeg vil gerne derhen. Jeg har lige købt et nyt hus, selvfølgelig. Jeg har købt et hus uden overhovedet at kigge på det først. Det skal jo lige. Det er dumt. Det er pænt dumt. Men okay. Det har allerede, der er noget haveværk. Vi kan allerede sælge det nu. Vi kan allerede tjene kassen på det. Jesus Christ. Okay, det kunne godt være næste gang. Så lige inden du kører et hus, kom King. Så lige tage ud og kigge på det først. Ligner noget, der er løgn det her. Kan sælge den der? Vi venter lige med at sælge stof. Der kakkelakker.
nej. Hvor nasty, der er det ikke lige. Okay, rolig nu. Lad os lige kigge. Ej, op ad væggen og alt muligt. Ej, det er klamt, det her hus. Ej, jeg har ikke lyst til det. Jeg har ikke lyst. Er de væk, de her kakelakker, eller? Bliver der bare ved med at komme nye? Åh, goddammit. Goddammit, hvordan fjerner jeg de her? Der bliver ved med at komme nye, jo. Har vi gjort det? Der er uendelig med kakelakker her. Har vi... Der er flere. Okay, rolig nu. Skal den her, skal den ikke bare ud den her mega nede sofa? You need a bucket of plaster. Der er stadig kakelakker. Dø lige, mand. Okay, har vi gjort det nu? Vi har sikkert ikke gjort det. Men for nu har vi gjort det. You destroyed cockroach. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Prøv at se, hvor meget skrald der er, mand. Okay, så kommer man ud i haven. Her er ret skønt. Der er bunkeren. Lad os lige tjekke den ud. Lad os lige tjekke bunkeren ud. Nice. Der er allerede senge og alt muligt. Nice. Nice. Der er mega meget affald her. Nice. Den har sit eget lille køkken. Det er jo en rigtig bunker, det her. Den er jo den kan jo blive mega nice, den her. Hvis altså man... Okay. Der står du meget godt. Skulle jeg lige hilse at sige. Vi prøver at finde et andet sted til dig. Lige der til at starte med. Altså, det kunne være mega fedt hus og sådan sælge til nogen, som... Jeg tænker, man skal være interesseret i at have en bunker, hvis man kører sådan et hus her. Hvis ikke du er interesseret i en bunker, så betaler du måske ikke det ekstra, det kommer til at koste. For det kommer til at koste kassen, hvis du gerne vil have et hus med en bunker. Det kan jeg love dig for. Hvad hvis du kører der af mig? Så vi går op her. Nu kommer vi så ind i huset. Wow. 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 Så der er en nedgang til bunkeren inden for huset af. Okay, det bliver cool det her. Det bliver cool, når vi lige har ryddet op. Der er både vagabund af det her hus. Åh, den ser skræmmende ud, den der bamse der. Den ser mega skræmmende ud. Kan vi lige ringe af bamsen? Ah, nu er den ikke så skræmmende mere. Det er lige sådan en gyserbams. Det kunne godt være sådan en gyserhus der, kunne det ikke? Det er mega meget gyserhus det her. Det er mega meget gyserhus. Det ligner også, der er blevet slået mennesker ihjel i alle steder, det, alle rum i det her hus jo. Det er ikke så stort faktisk. Og kan også det her selvfølgelig. Men stadig, det er ikke så stort. Prøv at se alt det her. Man ved bare, der er boet en eller anden sindssyg her. Ah, sådan. Bedre. Meget bedre. Goddammit. Okay. Okay, så jeg tænker, det første, vi skal have gjort, det er at rengøre hele huset. Jeg ved ikke, om vi skal lade være med at fokusere på haven den her gang. Fordi jeg er ikke sikker på, at der overhovedet gør noget. Prøv at se ham, der køber huset. Ham, der er øverst. Han doomsday prep. Lad os lige prøve at se, hvad han siger til det. Nej, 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 nej. Bias. Nej, nej, nej. Det er ikke nogen af dem her. Det er ham her, Lone Wolf 37. Vi ved ingenting om ham. Okay, fedt. Vi ved, altså, vi skal bare gætte os til, hvad han vil have, eller? Okay, cool. Men jeg tænker det første, jeg tænker, vi lader haven nogenlunde være. For jeg tror ikke, det gør noget. Så det vi fokuserer på i stedet for, det er bunkeren selvfølgelig. Og gøre huset rent. Jeg tænker bare, vi gør huset rent. Og installerer radiator og sådan noget i det. Lukker lige den der. Bunker skal være lukket. Og installere radiator. Gør sådan, og maler det måske også. For der er mange af jer, der siger, vi skal male det for at få mere ud af det. Så det tænker vi gør. Vi gør huset sådan lækkert og pænt. Og så fokuserer vi ellers udelukkende på bunkeren. Men skal vi ikke gøre det i næste episode? Så vi slutter den her episode her. Nu har vi vist jer huset. Og hvis I godt kunne tænke jer at se mig bygge eller lave huset til at gøre det nice og lækkert, så kan I vise jer super nemt ved på den her video lige at trykke på like-knappen. Og så smid en kommentar ned under også og sige kom igen. Vi vil helt vildt gerne have, du gør huset rigtig, rigtig lækkert. Tusind tak fordi du så med. Jeg håber, at vi meget vil ses.